Hvad så YouTube? DK Players her, og vi er inde på Freakville, hvor vi skal klare lidt julekalender. Så vi begynder fra den 1. december. Ja, og det skal lige siges, at vi har klaret dem her. Ja, vi har klaret det. Okay, tryk her for at finde ud af. Nok, alt muligt. Find vej og vis julemanden, hvad du gjort det, eller sådan noget. Han med Alex. Alex? Ja, du kan bare fortsætte. Okay. Så nu, hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Nogle fiskerne, eller skal vi herover? Nej, jeg ved godt, hvor vi skal hen. Ja. Det ligner desværre, at isen er for hårdt til at grave igennem. Ja. Så går vi igennem her. Du har det ser ud til, at du har fundet en skjult udgang. Hvor jeg kan ikke... Wow, hvor fanden er jeg henne lige nu? Hvor her? Nej. Men det er det, men det ligner. Jeg tror, det er julemandens hus. Og så er vi klar. Det er den første. Det var den 1. december. Nej, jeg brænder stadig herude. Lukas, hjælp! Nå, ned til den anden. Nej, Lukas, jeg brænder ihjel. Okay. Velkommen til julemandens pakkestation. Løb ind af hoveddøren og se dig omkring. Lukas, hvad for en hop var du i? 2. Nej, jeg er... Ja, Alex, vi ender i den samme. Lavet af uleproces. Velkommen til julemandens pakke. Hvad fuck er det, du læser? Jamen, jeg har læst det. Okay, her skal vi. Nej, nisserne er løbet tør for gavepapir og gavebånd. Julemanden har et lager med begge. Men han er ikke hjemme. Find den til nisserne og klar dagen. Hvad er gavebåndet der hernede? Jeg ved godt, hvor det er. Gavebånd. Og papir, det er jo ikke kæden. Altså, vi har... Jamen, de glæder... Sådan. Det eneste, der ikke kommer til at gå stærkt, er kuren. Ej, den glæder mig aldrig. Den glæder mig allerede ikke til. Ja, men jeg havde den af kur. Så? Det var den 2. december. Nu til den 3. 3. Crap. Okay, alle gode børn skal kunne finde ud af... Alex? Finde hjem selv i... Men kan du finde vejen ud af julelaboratoriet? Okay, Alex, jeg ved, du skal til venstre først. Jeg kan jo overhovedet ikke huske den her. Lukas, vent lige, jeg skal lige gøre noget. Nej, man kan ikke gøre sådan her. Jeg går. Du går bare. Jeg tror, vi skal til venstre, ja. Og til venstre. Og til højre. Og til venstre. Ja, til venstre. Lukas, følg mig. Jeg er allerede for at vide. Wow. Er det ikke det der her vej? Nej. Jeg går den her vej. Ja, jeg finder ud lige om lidt. Ja, jeg er snart allerede henne. Du ved godt, vi ikke skal over til tårnet, ikke også? Ja, det vil jeg godt. Vi skal ind til stien. Fuck. Der var ikke. Selvfølgelig ikke. Nej, det var ikke det tårn. Nå, jeg kommer over til tårn. Det er det eneste, jeg... Nej. What? Har jeg fanget mig selv? Ja, jeg fandt den. Jeg har fanget mig selv, eller? Ja, jeg har. Du fandt bare ud. Fortsæt op, Stine. Okay, Lukas. Ja? Ion. Jeg fandt også. Klar. Det gjorde jeg. Ja, var... Find vej til toppen. Følg det orange ud. Okay. Op på mus. Nu til... Nu. Nej, det går ikke. Det er meget nemmere, når der ikke er så mange flotte personer.
OCF, det er først. Fuck mit liv. What? Jeg hopper op. Jeg sætter fast i skiltet. Der skal man bare løbe. Det er så pisse irriterende, når man bare skal løbe. Det har jeg spillet mange gange. Jeg kunne klare det på første hug, da der var så mange player inde. Wow. Det så I ikke. Nej. Okay. Jeg kommer meget hurtigere. Der var mange flere player inde. Fordi der vil man bare gerne... What? Godt gået, men du er vist ikke helt færdig nu. Goddammit. Lukas, for helvede. Kan ikke det, vi skal også dig. Nej, det kan man ikke. Yes. Ej, nu må det stoppe. Jeg plejer altid bare at løbe. Altså overhoppe. Ja, det er jeg ligesom godt klar over. Okay. Man skal ikke stoppe. Lukas, hvis du ikke stopper, så hopper du ind i kanten. Flyt dig, din... Lukas! Oh my god, du stod i vejen. Sorry. Det er det. Åh. Jeg hader mit liv. Okay, Alex. Jeg går bare i gang. Når jeg er færdig, så er du også færdig. Det siger vi bare. Nej, hvor er det irriterende. Yes. Hvorfor prøver vi overhovedet at gøre det? Det er jo ikke nogen mening. Så jeg glæder mig især ikke til robberen. Wow. Ej, vi tager den anden kurs, så kommer videoen til at tage en halv time. Det er sgu da ligegyldigt. Nej, for jeg har ikke en halv time. Jeg skal se julekalender. Så jeg kan godt høre det aften her i. Jeg ser ikke julekalenderen. Nej, det sker bare ikke. Jeg fejler her. Hurtigt. Nej. Sådan der. Nej. Lol, jeg faldt. Nej, jeg faldt hende til starten. Sætter du ikke checkpoint? Lukas, der er ikke noget checkpoint. Okay, Alex, hop. Jeg klarer den. Nej, vi kan også bare klikke på panelet. Ja, jeg går til 5. Ja, nummer 5. Nej, ned. Okay, jeg tager altid i... Vent, pis. Ej, jeg tager en hardcore. Jeg vil ryge lige igennem. Det gør Lukas, det er det du skal jo. Vi tog Pussy-moden sidst. Okay, lad mig se, I skal... Herhen. Igennem her. Pis! Her er den næsten. Hvorfor skal man altid gå tilbage til hele hoppen? Ja, det er lidt irriterende. Nej, okay, den der måde kan jeg ikke. Her. Altså, jeg kan bare ikke den der lige den vej. Pis! Ej, hvor irriterende, man skal tilbage. Okay, jeg kan over på den anden trappe her.
Okay, jeg tager pussy-moden. Ej, Lukas, det mener du ikke. Jo, jeg kan. Jeg klarede den! Una, hvor jeg falder hele vejen ned. Lukas, Ja. du skal gå ind til den, altså hvis der du spår, når det er lige du kommer ind, så skal du gå til højre, og så er den trappe til højre. Og hvad? Der er den trappe til højre. Helt ud til højre. Ja, så skal du bare hoppe ned. Så er der en julestok, så kan du hoppe for, eller så hoppe imellem julestokken og huset. Så kan du hoppe hele vejen ned igennem træet af det. Nå, ned. What? Okay. Prøv lige at fortælle mig den igen lige om lidt. Jeg kan også, jeg bare komme op til dig. Jeg kommer lige op til dig. Lukas her. Lukas, kom her. Bag dig. Så. Gennem her. Så skal du bare fortsætte. Der. Up. Okay, det gik ikke så godt. Nå, så kan jeg så sige her. Klik her for at komme videre i loven. Det er mærkeligt. Nå. Så vender vi bare på Lukas. Det var Magnus. Af hvad? Ikke noget. Hvor kommer du, Lukas? Du er den næsten. Dit liv faldt ned i den. Ja. Vi mangler bare Lukas. Ja, jeg er virkelig dårlig til et dropper. Hvad så? Død? Nej. Jeg er virkelig dårlig til et dropper. Den her gang er det ikke mig, der fik. Okay. Nu gider jeg ikke mere. Og ja, du tager en hardcore måde. Nej! Haha, troede du virkelig, du var færdig? Nej. Glem. Nej, jeg tror bare, jeg skal. Ja, checkpoint. Okay, den er nem. Må se, Lukas, er du klar? Mit lige røg ned. Ah, pis. Checkpoint. Lukas, den er faktisk rimelig nem. Ah, pis. Nej. Hvorfor skal man tilbage i hoppen? Jeg tager pussy-moden til at starte med. Lukas, på kig her. Lukas, vi bare gør det her. Gennem her. Nej, pis. Altså, jeg har allerede klaret den, Alex. Ja, Lukas, du tog også pussy-måden jo. I starten gjorde jeg. Ja, pussy. Det er egentlig et ret nice map for at kigge. Det er sådan en lille by. Hvor er Alex? Ah, pis. Alex, bare tage pussy-moden. Nej, Lukas, jeg er ikke pussy ligesom dig. Jeg gør det på mandemåden. Ah, pis. Okay. Der, og frem. Ah, pis. Altså, jeg har nok kun 7 minutter tilbage. Men ja, Nej! man kan bare se det. Så rammer jeg foran vandet. Okay, bare hoppe ud. Oh, shit. Og ind. Pis. Nej! Pis. Ej. So close, Alex. Hvad? So close. 360 no scope. Nej! Så tæt på. Okay, det der, du landede sådan cirka, ja, lige her. Jeg var 2 blokke fra. Okay, skal jeg prøve igen? Ud, og så ind. Nej! So close. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver lige nu, mand. Jeg klarede det på one shot sidst. Okay, nu tager jeg pussy nu. Der. Og så bare, ja, der. Og... Nej! Jeg gider ikke det her med. Jeg går videre til kalender 6 nu.
Og hvorfor mistede jeg mit map? Det er billeder om. Ja. Julen bliver det nok. Jo nok, måske. Torsdag. Det Okay, bliver torsdag. julequizzen. Den kender jeg. Det er torsdag. Okay, vi skal stadig læse dem op, Lukas. Okay. Så du nok ved, at Sakin, du er billig gut, men helt præcis, hvor billig er vores allesammen Sakin på en skala fra 1 til rundetårn? Billigere end Bilka. Ja, som Bilka. What? Jeg kan ikke komme op på stigen. Værsinger er også du ved måske ikke, men han er faktisk 2 meter og er den høj. Og derfor skal der naturligvis masser ind på os. Men hvad er hans livret? Det er flødevoller. Nej, det er fordi han havde en kick PvP. Jo, okay, korrekt. nu skal vi jo se, om du har hukommelse i hånden. I lov 2 hjalp du nisserne i værkstedet at finde hvad? Papirgavebånd. Gavebånd, eller... Den blå. Okay, hvad står der her? Jo, det er... det er også bare totalt meget rigtigt. Okay. Måske er du ikke helt fortabt, men kan du huske, hvad Søren du lavede helt tilbage i lov nummer 4? Var det ikke engang på ret? Nej, vi har jo næsten lige spillet det her. Det var på kur, var det ikke? Nej, det var 3'eren. Nej, det var 4'eren. Der var på kur. Det var Sørens. Okay, det var rigtig godt gået. Hvilket har lige fået 2 nye admins. Wallscott og Ultimate Player. Men hvis Freak helt selv kunne vælge, hvem tror du så han havde valgt? Det ved jeg. Bamse og kylling. Nå ja. Fordi han er en kylling. Nej. Vi siger det ikke til Freak. Okay, du har snart vist dit værd for denne gang. Til sidst har vi blot en lille gåde. Hvis en hest er en hest og en ko en ost, hvad så? Hvad vil så sige? Han er en skalrocker. Sikker? Ja. Sådan, du klarer loven. Klik her for at få din belønning. Okay, og så lov 7. Okay, hvorfor mister jeg? Nej, den her kommer til at tage en evighed. Vi tager lov nummer 8. Ja, den er vi næsten lige klar, eller... Det her, det gælder om, og jeg kan allerede sige det nu, Lukas. Du kan klikke på nissefaren. Ja. Klar? 11. Yeah. Så. Nå, det var altså den her episode af... Vi ses i morgen. Nej, vi ses. Jo. Skal vi ikke sige, at hver 8. dag, så filmer vi. Så den 16. kommer vi tilbage med en til julekalender af 8 dage. Så vi ses bare næste gang. Hej hej.